tulipan, og så lille pool for pool. Og så det er mange blomster. Her. Og så det lille farver. Ja. Hvad kalder de? Azalea. Azalea. Og så det her blomster, men det er ikke så godt nu, fordi det er lidt varmt på dem. Ja, det mangler lidt endnu. Det har fået frost. Ej, skal her. Det er franske anemoner. Franske anemoner. Ja. Det er meget flot. Det er 2 farver. Ja. Det er en rosa og så lila. Du fik den til dit bryllup? Ja, really? Ja. Okay, dejligt. Vi har mange forskellige her lidt. Der er også nogle tulipaner der. De kommer lidt senere. De er første, de er færdige her. Ja, her. Ja, det er perleløg. Det